Min sidste tur gennem Hvidovre. Hvis jeg kun havde en dag tilbage, ville jeg gå gennem min hjemby Hvidovre. Jeg ville gå rundt om dæmningen, indtil jeg blev irriteret over vindens pusten. Jeg ville mærke medvindens skubben i ryggen og brokke mig over vinden i mit hår. Jeg ville se på fårenes sørgelige og uskyldige øjne og høre dem næge. Farvel. Jeg ville gå min ellers så sædvanlige runde med min hund i Valbyparken. Se den løbe rundt som en sindssyg gazelle, der flygter fra sin fjende på savannen. Jeg ville gå ned ad alléen i Valbyparken og se min hund løbe ud mod vandet. Det ville jeg. Jeg ville vade gennem mudderet i kanten af parkstien med mine grønne gummistøvler. Jeg ville hoppe i det. Jeg ville gå op og ned ad Greve Allé med min søster i hælene. Høre hendes endeløse tikken om en ridetur. Jeg ville stå tidligt op og cykle min ellers så sædvanlige og kedelige tur til skole, men kun fordi jeg havde den så meget. Jeg ville høre hundenes beskyttende knurre, når man cyklede forbi. Jeg ville høre min cykels piveri, når jeg cyklede op ad kantstenen. Jeg ville grine af den og gøre det igen. Jeg ville følge min søster til skole, som jeg så ofte gjorde. Kysse hende farvel og sige, at jeg elskede hende. Se hende gå ind mod skolen. Se hende forsvinde i mængden som en sommerfugl på en blomstermark. Jeg ville gå en tur i Hvidovre Havn, som jeg så tit havde gjort med min fars familie. Jeg ville sidde på molen med fødderne i vandet og kaste sten efter murene. Jeg ville stå på mine tær og som så ofte overveje at springe i vandet. Kigge ned og se fisken kalde på mig, råbe efter mig. Jeg ville springe, men kun fordi man ikke måtte. Jeg ville gå en tur ved vandet med min mor. Det ville være halvmørkt, solnedgang. Gå ved siden af hende i tavshed og udveksle tanker. Uden et ord ville hun vide, hvordan jeg havde det. Hun ville spørge om de helt rigtige ting, som end ikke en dygtig psykolog ville kunne. Jeg ville gå fredfyldt ned mod Hvidovre Hospital. Jeg ville gå ned ad den lange gang til det tredje store rum. Besøge min mormor. Jeg ville snakke med hende, mens vi spiste hendes hjemmelavede rugbrød. Høre Journalcentralens kopimaskiner larme, som gjaldt deres liv. Hun ville køre mig hjem, når mørket faldt på. Jeg ville komme hjem til min familie, som elskede mig.